meget til morgen aften? Oh my god, jo, det bliver helt vildt epic. Ja, mine forældre de købte helt vildt meget sprut. Og jeg har min søsters ID-kort, ikke? Og folk siger, at vi ligner hinanden helt vildt meget, ikke? Ja, det er sgu rigtigt. Man skulle tro, I var tvillinger. Men den der Mia der, og er det ikke, hvad hun hedder? Jo, det tror jeg nok. Ej, skal vi ikke spørge, om hun ikke er med? Oh my god, jo, jeg vil så gerne se hende fuld. Hun sidder altså bare lidt i den der bog der. Ja, præcis. Ja. Vi tænkte på, om du ikke kunne have lyst til at feste med os i morgen aften. Jeg ved det ikke helt rigtigt. Kom, når det bliver lidt fedt. Må jeg ikke have lov til at tænke over det? Jo. Det er det, jeg vil. Jeg mener, jeg har aldrig nogensinde snakket med dem. Jeg har aldrig nogensinde været sammen med dem. Hvorfor inviterer de mig pludselig til deres fest? Måske skulle jeg prøve at tage dig hen. Der kan jo ikke ske noget ved det. Hej, det er Mia. Jeg har tænkt over det, og jeg kan godt komme. Hvor fedt. Bare kom klokken 7. Okay, vi ses. Hej. Ej, hvor fedt, du kunne komme. Og kom bare ind. Okay. Skal du ikke have noget drik? Jeg kom nu tage den der øl derovre. Du skal ikke noget ved det. Nej. Jeg ved det ikke helt rigtigt. Ej, du blev virkelig fuld i går, hva'? Vil du bare lære? lære det.